Torben, Sanne og Sten har vi inviteret med i dag for at dele lidt ud af erfaringerne og også give lidt inspiration. I sidder her så nydeligt ind i om godt et år. Tager en tørn mere. Velkommen her. Tak. Velkommen. Tak. Og Torben, du er også med på, på holdet og med her naturligvis i dag. Fortæl om dine erfaringer med det her og lysten til at være frivillig. Altså, jeg har ret begrænset erfaring faktisk med at være frivillig til større idrætsbegivenheder, men jeg har ret stor erfaring med at komme ud og være en af dem, der skal ud og opleve begivenheden sammen med en minister. Jeg har en baggrund fra Udenrigsministeriet og fra Kulturministeriet og været leder af ministersekretariatet. Så min frivillige baggrund frem til nu har bestået af at være fodboldtræner for nogle, jeg må ikke sige talentløse, men knap så ekstremt talentfulde små drenge, som har det helt fantastisk, når de spiller, og som stadig har drømmen om at komme derover og spille på et tidspunkt. Og når man så frivillig kan være med til at lade den drøm leve hos dem, så gør man noget helt særligt. Og der er så lidt lang vej fra dem til at komme derover, medmindre at de sidder på tribunen, og det bliver nok flere eksempler at få billetter dertil. Men det at være frivillig og bidrage til fællesskabet, det er noget, som er en gave, når først man kommer i gang. Og jeg har som sagt ikke en stor erfaring med at være med til store idrætsbegivenheder som frivillig. Men det var aldrig for sent at starte, og jeg håber jo også, at jeg bliver afhængig af det her, så det her er måske bare det første skridt på vejen mod flere muligheder for at bidrage for sent. Tusind tak. Giv en stor hånd til de tre her. Meget svært. Tak.